Dette er vores H2O speakers med luksuslyd. De 3 højtalere, som sidder forskudt af hinanden, giver en helt fantastisk lyd. I bunden af højtaleren sidder der en sugekop, så man har mulighed for at sætte den på en rude eller på flisen ude i badeværelset, da den er det, man kalder splashproof. Den kan godt tåle at få vand på sig. Den har her en USB opladestik, og omme på den anden side, der har den knapperne. Jeg vil nu vise, hvordan man kobler den på til jeres telefon eller en anden Bluetooth-enhed, I kan afspille musik fra. I skal holde on-off-knappen inde, indtil den giver en lyd. I skal fortsat holde inde, indtil den giver den næste lyd. Så vil den blinke blåt og rødt. Det betyder, at nu er den klar til at koble sig på jeres telefon eller hvad enhed I har med Bluetooth. Den hedder MX11 under Bluetooth-indstillingerne. Højtaleren har ydermere 4 andre knapper. Der er 2 knapper her, hvor man kan skrue op og ned for lyden og skifte sange for eksempel. Den midterste knap, det er for, at man kan besvare opkald fra sin telefon af og lægge på igen. Den sidste, det er, at man kan starte musik eller pause den for eksempel. Jeg håber, at denne lille demonstration gav et indsigt i vores lækre H2O speakers med luksuslyd. God fornøjelse.